2 minutter ind i. Vi er nede på kontoret igen. Nede af frokost. Eller handlede frokost. Klokken er 8 minutter over 6. Jeg har lige blevet færdig med det sidste møde. Det har været en stille dag. Der har ikke været så meget, jo, vi har haft nogle opgaver sådan lidt hen ad vejen. Og sådan lidt travlt til middag og eftermiddag. Men ja, nu skal man være hjem. Det er til aftensmad. Bøffer, broccoli, spidskål, løg, hvidløg, gulerødder, østerssovs, teriyaki-sovs, soja og måske lidt sweet chili. Så har jeg svitset gulerødderne, broccolien er blevet kogt og hegn, og spidskålen er blevet hegn. Nu skal vi bare lige deroppe nu. Kødet er blevet stegt og ligger her i bilen. Og vand til nudlerne, det er ved at blive meget godt.